Ja, op Rinder vind je Poel, men ja, som europæer, kan man sige. Og hvad var det ligesom, der gjorde, at du blev hjemløs? Ja, ungdomsdumheder, fængselstur, ja, så næsten 10 år i fængsel. Og derfor vil du gerne flygte lidt fra samfundet og ligesom stå lidt, yeah, lidt udenfor, lidt på sådan... Yeah. Ja, fordi det kan man mærke, forstår du det? Hvis man kommer til en kontor og ordner det ene eller det andet, de siger, at der er nogle hemmeligheder mellem det, at man må ikke udtale sig om den pågældende og så videre og så videre. Hvor lang tid har du været hjemløs? Ja, så cirka 15 år. Kan du tjene penge på det? Nå, jeg kan overleve tænde og overleve det forskel. De fleste af os, vi er slave, vi overlever kun, fordi de fleste af os skal tænke hver eneste måned, hvor fanden helvede får jeg det penge fra. Du har det fint med at være hjemløs, og det er egentlig det, du helst vil. Fordi jeg har sparet mig alle de tanker, dem har jeg skubbet til side. Det eksisterer ikke mere. Du vil gerne være helt uden for alt det der. Nej, altså forstår du det? Det fører til virkelig ensomhed. Men hvis man totalt isolerer sig fra samfundet, lad os nu sige, at jeg er ikke på scenen, jeg er bare tilskuer, ligesom mange, mange andre. Jeg har flygtet fra Polen blandt andet, fordi jeg skulle være soldat. 3 år soldat. Det skulle du? Nej, altså hvis jeg har været i Polen, hvis jeg har ikke flugtet, så var jeg soldat 3 år. Så tænkte jeg, nej, jeg må finde en bedre løsning, og jeg vil ikke her alligevel. Så har jeg flugtet i 68 til Tyskland, blev snuppet, har jeg fulgt 1 år for det. Så kom jeg tilbage.